Da besættelsesmagten iværksætter jødeaktionen i oktober 1943, flygter størstedelen af de ca. 7.000 danske jøder til Sverige, som er neutral under krigen. Men omkring 500 jødiske mænd, kvinder og børn bliver pågrebet og sættes i fangenskab forskellige steder i Danmark. Damerne sad og fik kaffe og snakkede om, hvordan vi nu kunne flygte til Sverige, og jeg sad bare og ventede på, at min far og bror skulle komme tilbage, og så var jeg sikker på, at alt ville blive godt. Og så lige pludselig så gik døren op med et ordentligt brag, og ind stormede der nogle herrer, der råbte og skreg, og de havde sådan nogle lange sorte frakker på, og gennede folk ud til siden og råbte, hvem der hørte til hvad, og navne og fødselsdata og så videre. Og de damer, der var på besøg hos min faster, var nogle ikke-jødiske kvinder. Og fordi jeg var meget lyshåret, da jeg var barn, så prøvede min mor at skubbe mig ud sammen med dem for at få mig væk. Men jeg var blevet så forskrækket over deres råben og skrigen, så jeg hævde fat i min mors kjole og råbte, mor, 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 mor. Og så lykkedes hendes plan desværre ikke. Så skete det så en dag, hvor der blev sagt, nu skulle vi afsted, ikke? Så gik vi ned mod stranden, men der blev vi så standset af 2 unge danskere. Og de sagde, nu skal vi hjælpe jer, jeg ved godt, hvor I skal hen, for vi gik jo med kufferter og alt noget, ikke? Og det var nok bedst, at vi delte os i 2, for ikke at skabe for meget opmærksomhed. Så min søster og min mor gik for sig, og så mig og min far. Og vi blev så ledt ned til tyskerne. Helt ned til den rede der, hvor tyskerne havde deres hovedkvarter. Ham, den unge mand, havde nok fortalt dem, at der også var min mor og min søster, ikke? Så råbte min far, at det var en fælde og til at stikke af, ikke? Og de stak sig af fra ham der, danskeren der. Min far kom pludselig ikke hjem for at sove om natten, og min mor vidste ikke, hvor han var blevet af. Og i min familie spurgte man altid, den ældste i familien, det var min morfar. Hvad skal jeg gøre? Så sagde min morfar til hende, at hun skulle gå på politistationen. Og så gik min mor på politistationen, og så sagde hun til politibetjenten, min mand har ikke været hjemme i flere dage, og jeg kan ikke finde ud af, jeg ved ikke, hvor han er blevet af. Og så sagde han, hvis jeg var dem, så ville jeg gå på Dagmarhus på Rådhuspladsen og spørge efter deres mand der. Dagmarhus var et af tyskernes civile kontorer. De skulle så ud og lede efter min mor, og der så min far sit snit til at slå en. Ham tyskeren, der blev tilbage, ham slog han ned. Min far smed mig op på ryggen, og så styrtede han afsted, men desværre en forkert vej. Fordi der, hvor han kom hen, der var et hegn, og øverst op på hegnet, der var pigtråd. Men så smed han mig over, og så kravlede han selv op over, og han er blevet revet. Og så styrtede vi hen mod stranden. Så gemte vi os i sådan en klit, men det blev hurtigt opdaget, da de rendte rundt og ledte efter os. Og da de fandt os, så tævede de min far. De bankede ham i ryggen med geværkolber og sådan noget der. Og jeg hylede og skreg. Min mor og jeg, vi gik dagen efter, og vi gik ind i Dagmarhus. Og min mor præsenterede sig igen og sagde, hvad hun hed, og hun kom for at hente sin mand. Og officeren sagde, ja, det er rigtigt, deres mand er ikke kommet endnu. Nu skal de bare se, de kan vente her på ham. Og så lukkede mor døren op ind til værelset, og så blev hun helt bleg. Og så tog hun mig hårdt i armen, og så sagde hun, det er noget frygteligt noget, det jeg har gjort. Og nu må du være helt stille og ikke snakke. Og så trak hun mig ind i rummet. Og så kunne jeg se, at i det værelse, der sad der en hel masse mennesker, vi kendte. Og så begyndte vi at hviske sammen, og så viste det sig altså, at dem, der sad i det rum, havde fået den samme besked, at de kunne komme og hente det familiemedlem, de manglede, dagen efter, sammen med os. Og så sad vi bare der og ventede. Jeg troede jo, at det var rigtigt, hvad de sagde, at min far kom om lidt. Og så på et tidspunkt, så løb der støvletramp op ad trappen, og døren blev sparket op, og ind kom tyske soldater.
Og på vejen op ad trapperne havde de afsikret deres gevær. Sådan en underlig, metalagtig lyd, som jeg kan faktisk aldrig nogensinde glemme, den der underlige, metalagtige, klikkende lyd. Min mor og min faster og tante Esther blev taget med til forhør. Men jeg blev efterladt hos den familie, der boede ovenover, hos familien Jensen. Og jeg græd, og jeg var meget, meget ked af det. Og så pludselig så sagde Meta, der var 14 år, ved du hvad, jeg har noget legetøj op på loftet. Det synes jeg, vi skal gå op og kigge på, og der er også en dukke. Og så viste hun mig den her dukke, jeg nu fik. Og det var en meget speciel dukke. Og hun fik med det samme navn, dukke Meta. Og hun blev min. Og hun skulle bare følge med mig. Vi kom jo så til Dagmarhus, og der blev jeg så plantet ved siden af en tysk soldat. Og min far han blev sat til at stille sig med hovedet mod en væg. Og der stod han så der, uden at der blev gjort noget som helst andet, end at der blev taget ladegreb på deres rifler. Min far troede, han skulle skydes, og han var nervøs for mig. Da det så var overstået, så blev vi kørt til Horserødlejren i Nordsjælland. Under besættelsen af Danmark er Horserødlejren en interneringslejr i Nordsjælland. Her holder nazisterne i en periode flere hundrede danske jøder indespærret, før de bliver deporteret videre. En dag ringede det på døren, og udenfor stod der en mand. Og lige i det øjeblik, jeg så ham, så skreg jeg. Og det var Gestapo Jul, som hans tilnavn er blevet. Han var dansker, men gik tyskernes ærne. Og nu skal du ikke være bange, sagde han. Der sidder en lille pige ude i vognen, og hun er på samme alder som du, og hun skal også op til sin mor. Nu skal du ikke græde. Og jeg synes, han var noget af det mest uhyggelige. Så sagde han, ja, nu skal I se, nu er vi der, hvor jeres mødre er. Og det var så Horserød, vi kom til. Inde i døråbningen kommer min mor så til syne. Og i det øjeblik, hun så mig, så skreg hun. På et tidspunkt sagde hun ligesom ud i luften, ja, jeg kunne have klaret det her alene, men også med et barn. Den tyske soldat, der stod vagt ved indgangen, der så jeg tårerne, de trillede ned ad kinderne på ham.